Godt gået, dreng. Det er meget vigtigt. 3, 2, 1, sæt i gang. Man kan se, hvem der er hurtigst i hvert fald. En af dem har ikke ret på. Det kan måske være fordel. Det er nu, du skal komme og tage den. Stillstand. Kører du tilbage bag linjen? Ej, altså knald på de hjul der. Den kører hurtigt. 3, Man synes. 2, 1, sæt i gang. Det den er også lidt følsom. Fik du det der? Kom nu, tag den. Den fortsat bare med køen i mig, så endelig på grund af at det ikke har ja, godt nok. Grund de ikke har den der knap der, så Kom så, Jakob. Sådan, Jakob. Jakob. Det er udlykkende. Det der er udlykkende. Hvordan fanden fik I væltet den sådan der? Hvordan fik I tippet den? fordi de ikke har nogen, de har ikke den der knap foran sig. Nej, det er rigtigt, ja. Så er de sårbare over for... 1, sæt i gang. 4, 2, 1. Og tid. 1 minuts pause.